Må vi spørge jer om noget? Ja. Er der nogen af jer, der har ondt et eller andet sted? Fejler et eller andet? Nej. Slet ikke? Ondt i hovedet, ondt i nakken, ondt i knæene, ondt i håndleden? Jeg har lidt ondt i mine knæ nogle gange, når jeg dyrker sport. Ja, men ikke lige nu? Nej. Vi tror på Gud, og vi beder for folk og ser rigtig mange mirakler. Så vi kan også godt bede for, at det må gå væk, så du ikke oplever næste gang, du er ude og dyrke sport, at du får ondt i dit knæ. Okay. Kan du tænke dig det? Ja. Ja. Vil du bede for det, Nicoline? Jeg tror ikke, jeg kan. Jo, det kan du i hvert fald. Bare bede om, at det, der er i knæet, som gør, at hun får ondt normalt, når hun dyrker sport, at det må ikke komme igen. Og så også lige for at sige, det er altså ikke noget, vi prakker jer på. For 10 minutter siden, der stod jeg på Barasso, og jeg har danset rigtig meget i går, så jeg var øm overalt i kroppen i dag, sjovt nok, ikke? Ja. Og så bad hun for mig, og så bad hun lige 3-4 gange, og så var det egentlig væk. Og så kunne jeg bare mærke, hvordan min ben blev helt varm, og det blev løsnet op. Så det er altså ikke bare et eller andet mærkeligt, fordi jeg har selv været sådan lidt, ja, helt sikkert ikke, men det er altså, det er rigtigt nok. Jamen, det vil jeg da gerne prøve. Ja. Så læg du hånden på. Hvilket knæ er det? Det er det her. Det er det der knæ. Og hvad hedder du? Emilie. Emilie. I Jesu navn, så befaler jeg bare, at al den skade, der er i det her knæ, det skal gå lige nu. I Jesu navn. Tak, at Emilie skal opleve, at næste gang hun dyrker sport, så kommer det ikke til at gå ondt i knæet. For du har genoprettet det i Jesu Kristi navn. Tak for fuld lægedom i Jesu Kristi navn. Kan du mærke, der skete noget? Ja. Hvad kunne du mærke? Sådan en varme. En varme? Ja. Det er ligesom, det er varmt, så bliver det løsnet op, ikke? Ja. Præcis, det oplevede lige op for ikke så lang tid siden. Det, du har mærket, det er Helligånden. Nu ved jeg ikke, hvor meget... tror I selv på Gud, eller hvad? Altså, vi er ikke konfirmeret. I er døbt og konfirmeret, så I ved lidt om, hvad der står i Bibelen i hvert fald. Ja. Men det, du mærker der, det er Helligånden. Det, vi ved fra Bibelen, det er, at Jesus han gik rundt og helbredte rigtig mange mennesker her på jorden, og han befalede sine disciple at gøre det samme, og de oplevede også mange helbredelser. Så døde Jesus på korset, og så var han jo ligesom væk. Men så sendte han Helligånden på pinsedagen. Det er derfor, vi holder pinse. Og den Helligånd er jo vores bindeled, altså her fra jorden og så op til Gud. Og det vil sige, når vi som kristne, altså vi tror på Gud, så har vi del i den ånd, altså i Helligånden. Og det er derfor, at jeg kan lægge hænderne på dig, og du mærker den varme. Det er simpelthen berøring af Helligånden. Og nu, når du ikke har ondt lige nu, så kan du ikke mærke, at smerten forsvinder. Det er jo det, mange de oplever, når vi beder for dem. Men jeg ved, at du har fået en berøring af Gud, fordi du har mærket den kraft. Det er simpelthen den varme, du mærker i dit knæ. Så prøv at tænke på det næste gang, du dyrker motion. Jeg tror ikke på, at du vil komme til at opleve, at det går ondt. Okay. Ja, det er jeg glad for, at du gjorde. Så jeg håber, det virker. Kunne du tænke dig at mærke Guds kraft? Ja. Ja? Må jeg lægge hænderne på dig, og så bede om, at du må mærke Guds kærlighed? Ja. Ja? Og hvad hedder du? Sofie. Sofie. Tak, Jesus, at du elsker Sofie. Tak, Herre, at hun skal få lov at opleve din kraft nu. Tak, fordi du giver hende berøring. Tak, Helligånd, at du kommer lige nu og berører Sofie. Tak, at hun skal mærke din kraft, Herre. Tak, at du lader den strømme igennem hende lige nu i Jesu Kristi navn. Tak for mere kraft, Herre. Tak for mere kraft, Herre. Kan du mærke noget? Ja. Hvad kan du mærke? Jeg ved ikke, det føles bare sådan lidt mærkeligt. Det føles mærkeligt. Er det sådan, det kribler i kroppen, eller? Lidt. Ja. Tak, Helligånd, du kommer med mere kraft. Mere kraft. Mere kraft. Kom med din styrke, Herre, din kærlighed. Kom og vis hende din kærlighed. Mere kraft. Mere kraft. Tak, fordi du fylder hende op, Herre. Kan du mærke det? Ikke så meget mere. Ikke så meget mere? Okay. Tak, Helligånd, at du kommer og fylder hende op. Tak, Herre, du kommer med din berøring. Tak, fordi du lader din varme gennemstrømme hendes krop her, så hun kan se, at du er her. Så hun kan mærke, at du er her. Tak for mere kraft, Herre. Tak for mere kraft, Herre. Tak for mere kraft. I Jesu navn. Kan du mærke mere nu? Ja. Kom mere, Helligånd. Mere, Helligånd. Mere, Helligånd. Kom med din kraft. Kom med din kraft, Herre. Kom med din kraft, Herre. Du kan godt mærke det, ikke også? Jo. Ja. Er det ikke underligt? Jo. Ja. Hvordan føles det? Jeg ved ikke sådan... Først var det sådan... Jeg ved ikke. Det føles bare. Ja. Du kan bare mærke, at der er et eller andet overnaturligt. Ja. Og det har I nok ikke tænkt på, da I gik til præst, at man kunne opleve de her ting. I har nok måske tænkt på det, som om det var en god historie på en eller anden måde, ikke? Jo.
Jeg har sådan nogle visitkort her, hvor I kan gå ind på nogle hjemmesider, og så kan I se nogle helbredelser. Altså også vilde ting for nogen, der fejler noget, og se, hvordan de bliver helbredt. Og Jesus, han helbredte jo, fordi han ønskede, at vi skulle komme til tro på ham. Selvfølgelig ønsker han heller ikke, at vi skal have ondt, fordi Gud, han elsker os. Men det var også fordi, at han vidste godt, at folk de havde brug for et tegn på, at han faktisk eksisterer. Og det er også derfor, han lader jer mærke, og du kan mærke, at der sker et eller andet overnaturligt. Det er fordi, han ønsker, at du skal have et bevis på, så du kan komme til tro på, at det er rigtigt, det der står i Bibelen. Yes. Jeg håber, det virker. Ja. Prøv at virke. Tænk på det, og næste gang du dyrker sport, eller måske glemmer du helt at tænke på det, fordi du så ikke får ondt. Ja. Men prøv at gå ind og tjekke ud på den der hjemmeside, hvad der er. Og hvis der ikke sker noget, så vil gå næste gang, du dyrker sport, så skriv til de kontakter, der er der, altså sig til dem, ved du hvad, jeg skal lige have en tur til, fordi det gør jeg. Kan I have en god weekend? Tak. Så er det din tur næste gang. Nej.